Jeg vil gerne drikke mælk lige nu. Ja, du må ikke drikke mælk eller noget. Ej, jeg kan ikke blive det skyr nu. Okay, jeg tager en kugle. Må jeg lægge noget? Den der sodavand, jeg havde lyst til, har jeg ikke lyst til mere. Han er cool. Jeg drak der ikke nogen i går, som jeg gerne drikke 2 af det. Hvor de stemte. Det kommer ikke kan dø af det. Hvor glæder jeg mig til det her. Nej, mand. Ej, hvor svært kan chokolade være at æde, mand. Ej, jeg sveder igen, jeg har lige været bad, mand. Du er hardcore, du gør det, mand. Frivillig. Alt vidne, hvad det var. Øj. Min tunge er blød. Nej, hvad gør det værre? Hvor du grov, så er det bare griner, og alt for helvede går, der griner bliver varm. Er det ikke ham der begynder at hikke, eller sådan noget, tror du det ikke? Jo. Og jeg sveder med. Jeg har det dårligt. Siger Ej, det er ikke noget, jeg gør en kokkeskolen, det her. Skal jeg ikke smage noget, mand? Jeg kan gøre pisse under ånden lige nu. Når jeg kommer varme på, så bliver det bare fucking varmt. Og det er kun vand, mand. Det brænder bare. Øj. Lider. Ej, det er det hele værd, det her. Nu brænder det. Først nu. Øj, det gik ned i halsen nu. Ej, jeg fik den forkerte hals. Så dumt med være, mand. Seriøst. Ej, jeg slugte spillet den forkerte hals. Ej, for helvede, hvor det brænder der. Det var dumt, mand. Okay, det kommer op igen. Må jeg lige se pakken her, Ben? Nej, jeg skal ikke slumre i vores mælk alligevel, mand. Kan du ikke lige vise en pakke, så jeg lige filme den gang? Det her, det har Ben lige... Og jeg glæder mig til, at Jim, du skal op til, at Jim gør det. Jeg glæder mig her meget til, Jim skal have Jeg glæder op til, at Jim gør det, mand. Han siger, at han er så top. Jeg skal filme det også, det kan jeg godt 2 meter 16 mand skal i knæ, mand. Ja. Er det ikke ved at lindre? Er det ikke ved at lindre efterhånden? Nej, overhovedet ikke. Det er blevet værre. Det bliver meget værre. Det er trukket ned i halsen nu. Øj. Jeg laver det stille. Jeg skulle have sat det her på noget kamera. Jeg håber, du har krampe i armen. Frokosttid, så er det faktisk alle steder, der skyder. Og det begynder at dampe lidt. Begynder at dampe af? Ja, på læberne, jeg tænker, jeg begynder. Hvorfor kan ens læber begynde at brænde? Ej. Er vi ret, Christian? Skal du ikke have? Næste gang, du har lyst til slik, mor, så tager sådan en, så har du ikke lyst til slik. Så er du kureret. Ja. Hvis du forbinder chokolade med det der, så tror du, har ikke lyst til chokolade, ikke? Ja. Det bliver thumbnailen. Ligesom et GoPro-kamera. De stemmer er stadig sådan lidt dyb i det. Det er fordi, jeg er så mandig.